Ebba danser ud i stuen, hun er vild med TikTok-klyt. Men faren står og vinker, du skal altså rykke det skidt. Hun laver lige en snortur og råber lige om lidt. Men faren kigger strengt på hende, og hun ved godt, hvad det betyder. Ebba, hør nu efter, ellers ryger iPad'en væk. Far han mener det, han giver dig ikke et fræk. Du er sød og sej og klog, men lidt den lille drilletrøje. Så hør nu lige efter, ellers bliver det lidt koldt der. Uden iPad altså. Hun gemmer sig bag sofaen med lyden helt på max. Far siger, Ebba, vent, det her er altså facts. Hun sukker dybt og sukker, lægger iPad'en på bord, men visker så til bamsen, for lidt af en sur mor. Ebba, hør nu efter, ellers ryger iPad'en væk. For han mener det, han giver dig ikke et fræk. Du er sød og sej og klog, men lidt den lille drilletrøje. Så hør nu lige efter, ellers bliver det lidt koldt der. Uden iPad altså. Hun gemmer sig bag sofaen med lyden helt på max. Far siger, Ebba, vent, det her er altså facts. Hun sukker dybt og slukker, lægger iPad'en på bord, men visker så til bamsen, far lidt af en sur mor. Ebba, hør nu efter, ellers ryger iPad'en væk. Far han mener det, han giver dig ikke et fræk. Du er sød og sej og klog, men lidt den lille drilletrøje. Så hør nu lige efter, ellers bliver det lidt koldt der. Uden iPad altså. Han elsker Ebba, det er der ingen tvivl om. Han danser med i stuen, og han synger med i kor. Så længe hun husker at høre lidt efter, så er det faktisk mega sjovt at bo der, hvor hun bor. Sidste omgang, du hører efter, bliver der ingen tvivl om. Han smiler stort og siger, du får lige iPad-tid, skal for du sidder sej og klog.